her i aften på posten til Kassar, hvor Genskær skal spille. De har lige haft lydprøve, og vi har fået lov til at snakke med dem. Så vil I fortælle, hvad I hedder, og hvor gamle I er? Ja, jeg hedder Asta, og jeg er 20 år gammel. Ja, og kommer fra Horsens sammen med Magnus. Ja. Altså, spoiler lidt, jeg hedder Magnus, også fra Horsens. Laver musik med Asta. Ja. 20 år gammel, ja. 20 år gammel. 20 år gammel. Men jeg har aldrig sagt nej til mig selv. Jeg kan sagtens sige nej til dig. Fortæl lidt om jeres baggrund. Men jeg har aldrig sagt nej. Altså, jeg kommer fra en meget musikalsk familie med lillebror, mor og far. Og min mors sidefamilie har altid lavet meget musik. Så jeg har skrevet numre, siden jeg var 8 år gammel. Jeg prøvede at vælge mig til MGP og havde allerede lidt sådan der. Og så jeg har bevæget mig meget inden for sådan R&B, soul, musikken nok nærmere, så mine rødder er meget i det, som måske også slår lidt modslutninger med Magnus, men det er ligesom det sangskrivere sted, jeg kommer fra. Ja, jeg har altid nyt det. Ja, jeg har sgu produceret musik i mange år med sådan hip-hop. Startede sådan seriøst der i 8. klasse, efter konfirmation. Købte computer og alt det der. Så begyndte jeg at rap og lagde en masse sange ud under et andet navn. Og så mødte jeg Astrid på gymnasiet, hvor vi så endte med at lave musik sammen. Hvordan startede med at lave musik sammen? Det er en god historie. Ja, det er lidt en hyggelig historie, fordi at, vi kom tilfældigvis i gruppe sammen til noget matematik, mundtlig eksamen. Så det skulle ligesom forberedes, og så var det så var der lidt, det var lidt hårdt nogle gange, det der med lige at sidde og koncentrere sig 110%. Så vi som afbræk, vi var altid hjemme med Magnus, og Magnus har et studie hjemme i hans hjem der. Så det var imellem de der breaks, hvor vi lige havde brug for tænkepause og sådan noget, så gik vi lige ind, vi skal lige ind og lave en lille... Vi skal lige have prøvet lidt, og sådan bare lige, kan vi lige lave et eller andet hyggeligt? Og, ja, så klikkede det bare. Så var det faktisk bare, så tror jeg, vi lavede vores, nogle tre af de numre, vi skal spille i aften, lavede vi faktisk inden for den periode-agtige. Med meget, altså vi er ret effektive, sådan, det var sådan noget på en dag, og så havde man skrevet en sang, og så er der sådan to eller et eller andet, eller sådan. Det var virkelig, der gik det stærkt, og så fik vi mulighed for at spille support hjemme i Horsens på et, koncertsted, og det var virkelig fedt. Det var sådan vores første optræden. Ja, men men det var simpelthen helt tilfældigt, vi kom til at lave musik sammen. Det var skuddet til mig. Ja, at vi kunne skrive sammen og producere og sådan noget. Okay. Ja. Ved godt, jeg ringer lidt sent nu. Men der er ram på mit vindue, og der er så mørkt ud, for det er så sent nu. Så vil sige til mig, hvis du vil væk og fra, giv mig et svar. Så der gør det særligt ved jeres projekt, ved Genskær. Hvad er det, det kan? Jeg tror, det er sådan en blanding af vores lyde. Altså, jeg har altid produceret meget sådan hip-hop, klassisk hip-hop, sådan tungt. Og så kom Asta ind med sådan lidt R&B, poppet
Altså sådan, jeg tror bare, at blandingen blev bare sådan god og sådan meget mere... hvad kan man kalde det? Meget mere bredt publikum giver det, når det sådan blander poppet og R&B med sådan hiphop. God blanding af alt, hvad vi lige puttede i, dengang vi gik gym-agtigt, og det er jo kun lige... Altså, nu studenter i sommer. Hvad så er det bedste ved at lave musik? At lave musik sammen måske? Hvad er det, det kan? Altså, det var nyt for mig at komme ind et sted, hvor man producerer. Det har jeg altid gerne vil. Ligesom se, hvordan det foregår, og blive en del af det. Fordi jeg altid har været sådan singer-songwriter, siddet med klaver og lavet tekster og sådan noget. Så jeg synes, det at komme ind i Magnus' måde at lave musik på, og vi ligesom fundet en måde at lave det på nu, sådan er vildt fedt, fordi der kan gå sådan... sådan der går intet tid mellem tanke til idé, og til, så har man noget færdigt. Og sådan, ja. Jamen det, der er på en eller anden måde et større sådan, univers i det, og kan hjælpe hinanden med det. Ja, det er sådan, det er en vibe. Jeg har heller aldrig sådan haft en pige med i studiet før. Ja, uden at det skal lyde sådan. Men sådan, det er helt andet at have altså, en, der kan synge inden. Altså jeg kunne ikke synge, da jeg startede. Og det, jeg kan heller ikke synge sådan. Altså, ej, du skal ikke trække dig selv ud. Nej, men det er jo bare for at sige, at Asta er fucking god til at synge jo. Og det har jeg ikke prøvet at have ind i studiet med. Så det var også bare et helt nyt legetøj. Okay, det lyder som om det er et legetøj. men sådan, det åbnede bare en helt ny verden. Så har været med i Kassar her. Hvordan har det været for en oplevelse indtil videre? Altså, mega god, hvor vi er lige nu. Og vildt stor. Altså, ja, det kom på et perfekt tidspunkt, synes jeg. Fordi ja. At sådan, vi har tiden til det nu at lave musikken, men har også haft brug for, at vi har skulle sådan... Den guidance, man får nu, og den feedback, vi fik sidste. Ja, feedback, det er fedt at få det, af nogle dommer, som sådan, har en anden vinkel på det end... Altså, jeg har aldrig fået nogen musikfolk til at, sådan at høre vores musik før. Så det er fedt at sådan få det en udefra feedback-ting, som ting, vi også har taget med til det her. Så jeg synes, vi har udviklet, i hvert fald på live-delen, efter vi fik feedback sidste gang. Ja, alt det sådan konstruktive, det har brugt med, er meget godt, hvor vi er lige nu, tror jeg. Fordi vi har haft to live-koncerter før det her, og haft meget tid og fokus på gym, jo, så det er først sådan, nu vi har tiden, ægte til det, og det er vildt rart at kunne bruge det nu, og så også få så mange, der lige griber en, til at så give råd videre, og vi får mulighed for at komme ud nye steder end bare Horsens. Det er også virkelig spændende i aften, ja. Med et helt nyt publikum, det glæder vi os meget til, at det ikke kun er venner nu. Ja, det bliver fedt. Hvis der kommer nogen. Ja, det gør det. Ja. Det må vi se. Ja. Ja. Hvad hedder det? Hvordan ville det så være at vinde? Har I gjort jer nogen tanker om det? Det ville jo være sindssygt. Det vil jo være sindssygt. Så skal vi jo have det. Spot og så Jelling eller et eller andet. Eller Jelling og så spot. Det vil være vanvittigt. Så skal der i hvert fald også lige... Altså, så skal vi fandme også øve. altså, lave det endnu større. Til et endnu større scene. Jeg tror, fordi vi har jo et lille setup forhold til andre bands. Altså, sådan, så jeg tror, det er det, vi mener. Ja, det er også det, mener. Altså, andre har jo fulde instrumentale trommer, og vi har så taget DJ med i dag. Som ligesom giver noget mere fylde på scenen, fordi vi står bare to mand, to mikrofoner. Det er på en måde lidt mere sårbart, jo, så det er også sådan, der skal i hvert fald gøres mere ud af det, men det kunne være vildt fedt, jo, hvis vi fik lov for de vilde live-oplevelser. Det vil vi utrolig gerne, men jeg tror også, vi uanset hvad, er vi i hvert fald virkelig glade for den her oplevelse, fordi at det er virkelig rart at møde nogle mennesker i branchen, ja, der er rent faktisk styr på det, og man kan prøve alt muligt det. Og smøder nye bands og snakker med dem og hør, hvordan de laver. Altså, det er jo helt forskelligt, hvordan man laver musik. I hvert fald sådan vores, og så for eksempel Sismo.
vil jeg gætte på, at det er også noget helt andet musik i hvert fald. Næsten holde mig nu, jeg er på grin. Så til vores unge seere, har jeg nogle gode råd, hvis man selv går og gerne vil starte med at lave musik eller drømmer om det? Hvis I skulle give et godt råd, hvad skulle det så være? Jeg tror, det er bare om at klø på. Det er vildt lækkert. Altså, man skal altid bare forsøge det ud af lejet. Jeg tror også, det er fedt med vores univers, også, at det er utroligt lejende. Der er langt fra vores sange til hinanden, egentlig også i vibe og energi og sådan noget. Men det der med at huske på, at det skal være en legeplads, og det skal være sjovt, eller sådan, at det, ja. Man skal... Og sådan prøv at finde din egen, som lyder mega kliché. Men i stedet så bare prøv at lade kreativiteten, i stedet for sådan at prøve på at lave noget, som minder om andet. Ja, jeg tror bare, hvis man har energien for det, og hvis man synes, det er vildt, vildt fedt at brænde for det, så er det bare om at hoppe ud i det, og så bare lade al kreativitet og legeplads komme til en, og så ikke sådan være for kritisk i starten. Så jeg har den på. Ja, så jeg har den på, og så sige, det her det går vi med lige nu, det er fedt, jeg leger videre på den her idé, eller sådan noget. Og så måske bliver det så mere og mere, men altså, ja, ikke være bange for at lege med det. Ja, gode. Så her til sidste spørgsmål, er der noget, I gerne vil sige til vores serie? Noget, de skal vide om genskær eller noget, I synes er vigtigt? Der kommer i hvert fald musik ud meget snart. Ja, det gør der. Til dem, der lytter, i hvert fald bare mega tak. Ja, tusind tak. Ja. Tak for interviewet, det var en fornøjelse at snakke med. Vi glæder os til koncerten senere. Ja. Tusind tak. Elliot, give me up, Elliot, I'm for sure. Elliot, keep.